Hello fuckers. Okay, lige lidt hurtigt blære her. Jeg har lavet sådan nogle fine interaktive mål, som i al sin enkelhed er nogle fine stålplader, som I kan se her. Voilà. 2 mm bøjet stål med sådan en lille fin klamphugger og holdeanordning nede oppe i toppen og et stykke plexiglas til at beskytte den her fætter her. Det vi har her er et lille print, hvor der sætter en mikrofon, et lille transistor forstærkerkredsløb, en mikroprocessor, der sætter og holder øje med forstærkeren og styrer biberen eller buzzeren her, og de 2 high power lysdioder. Og så er der lige lidt andet diverse snask som en powerdiode og noget power kredsløb osv. Og cirka 500 millioner kilometer ledning, fordi ledning det kan man aldrig få nok af. Man tager den her fætter og sætter op, så den sætter her. Og så skulle det være sådan, at man kan se de her, når de lyser op. Der er 2 forskellige modes på min skydeskiver. Den første mode, der bipper den op med begge, eller bipper og lyser op med begge lysdioder, når man rammer den. Hvilket man kan bruge til at øve for eksempel vedvarende ild, automatbyer og sådan nogle ting. Og den anden mode, man kører i, der tænder den først den ene lysdiode, når den bliver ramt en gang, og så den anden lysdiode, når den bliver ramt en gang, og så bipper den og slukker dem begge to, når den bliver ramt 3. gang, som kan man bruge til noget IPSC-orienteret skydning. Og hvis jeg ellers kan magte at holde kameraet og geværet på samme tid, så vil jeg da lige prøve at demonstrere, fordi at herude på min lille super godkendte skydebane, der er jeg sat et mål op i mode 2, det vil sige, at den, når den bliver ramt, så tænder den en diode ad gangen. Og så har jeg her og her, der har jeg 2 mål, som begge 2 kører i automat mode, eller mode 1, eller hvad fanden man nu vil kalde det. Lad os prøve at se, hvordan det fungerer. Se om jeg magter at ramme overhovedet. Den her, den bliver ved med at bippe, så længe at den bliver beskudt, og ellers så, hvis den bliver skudt, så bipper den lige i 500 millisekunder bagefter. Jeg skal ikke, hvor mange bønder der er tilbage i magasinen.